Hej, vi laver Ask Us. Første spørgsmål. Sille. Emily spiller Fransen, tror jeg. Hvad synes du om mig? Kender jeg ikke. Jeg har skrevet med dig 2 gange. Du er flink nok. Hvad er jeres forhold til Kaiju? Det smager virkelig godt. I don't know. Hvordan ville I reagere, hvis Rihanna gav jer en guitar i nummen? Jeg vil nok bruge med jiu-jitsu. Jeg vil grine og... Elisabeth Pedersen. Hvad synes du om mig? Hvad synes du om mig? Kender dig ikke. Det er jeg også glad for. Påtrængende. Er vi altså er vi knællevenner? Er vi et K, eller det kan jeg ikke svare på. Er I et K sådan? Hvad? Er dig og I Nej. et K sådan? Jo. Er jeg smuk? Er jeg smuk 1 til 1000, eller er jeg lækker 1 til 1000? Til eller til? Til. Eller til. Okay, du svarede 2 gange. Hvad synes du om mig? Weirdo. Hvad synes du om mig, Anders? Påtrængende. Påtrængende. Jeg kender ham også så godt. Jeg vil være sammen med dig igen. Det er ikke noget spørgsmål. Det er ikke noget spørgsmål. Er jeg en god ven? Nej, jeg kender dig ikke. Du vil heller ikke. I don't know. I don't know. Er jeg ikke sød ved dig, Anders? Hvordan fanden skulle jeg vide det? Har du en kæreste, Anders? Ja, det passer her nu. Nej, den her. Lige her. Den. Lige der. Okay. Ja. Så er det for Jay Brooks. Det er resten, tror jeg. Ja, det er resten. Ej, det er lidt for nogle andre. Nej. Altså, Slik vs. K. Okay. Slik. Mario vs. Luigi. Luigi, fordi ham har man ikke sendt meget til. Mario. Hvad synes du om Knockout? Det er lækkert. Det er lækkert. Simpelthen. Bum, bortset fra Jay, som går i 9. Det er nederen for dig. Sommer versus ferie. Ferie. Sommer og ferie. Sommerferie. Yndlingsband. Paramore. Nirvana. Nej, jeg har mange, men lige nu Paramore. Yndlingssanger. Heather Williams. Sydney Lloyd. Ham kender jeg. Eller hende. Jeres bedste veninde. Altså, er det begge dele, eller er det bare Jeg kun tror, en det af er dem? begge. Okay, min bedste ven. Det er nok Oliver. Og veninde, det er nok Weirdo her. Ja, bedste ven. Ham. That weirdo. og bedste veninde. Bedste veninde. Jeres højde. Hey, jeg har ikke svaret. Bedste Det veninde. ved jeg ikke. Lidt. Jeres højde. 1,65. Cirka. 51. Du er lille. Fuck that. Hvad har I lavet i dag? Jeg har lavet så meget, at du ikke vil vide, hvad jeg har lavet. Jeg har lavet en hel dag. Ja. Og været i Vejle. Yndlingstips. Chips. En pose, der indeholder. En hel pose, der ikke er noget luft i. Det er min yndlings. Ja.
Bedre kunne jeg ikke selv svare. Vand ved sodavand. Sodavand! Vand, fordi jeg er bøsse i går. Du er bedst til Jeg er yndlings sodavand. håndbold. Ja. Ja. Jeg sagde jo så, at jeg kunne lide vand i går. Pepsi. Så sygt vil jeg med. Må jeg? Nej. Ja. Hvad smager vand af? Og skal svare, og ikke bare vand. Jeg holder ikke dine regler. Det smager af vand. Nej, det smager af, det smager af mineralvand. Det smager af vand, der kommer fra det vandtårn. Hvad synes I om mig? Du er en god ven. Du er sej. Emo. Du er en røv emo. Han har været. Han har været, ja. Og han er den sejeste for dem der, det er noget. Tenniskens. Og det er Sundays. Ja, jeg er ikke færdig. Du er pæn. Du er meget. 9 år. Ikke så meget. Hvad smager, passer Vanke og jeg godt sammen? Ja. Ja. Bieber versus One Direction Versus. versus Ghost. Det ved jeg ikke. Harry versus Niall Nair. Versus. Harry, fordi han er grim. Fodbold versus håndbold. Fodbold. Brunette versus blondine. Pige, dreng. Brunette, altså min pige. Blondine. Dreng. Jeg er bøsse, så det er blondine. Ja. Okay. Forkert hold. Det er den anden vej. Sådan der. Okay, jeg er ikke bøsse men altså. Det er sådan nogle lorte spørgsmål, du stiller. Ham her, han er bøsse, uanset hvad jeg siger, fordi det her, det er sådan en dreng, så han er bøsse. Kender I et bredt? Et brik. Ja, Ikke ret godt. Julie Stensgaard. Et bredt. Stenbær. Stenbær. Ownede. Sut. Et bredt. Et brik. Hun er flink. Yes. Og Tror hun jeg. er ikke grim. Det er du ikke. Og kom ind, jeg skal godt finde et billede af dig. Der, ja. Og på dit profilbillede har du en grøn bluse på. Ja. Og Du smiler halvt. ja, og dit coverbillede, Det er Jessica. det er Jessica med en rose, og det hele det er rødt bortset, eller det hele det er sort og hvidt bortset fra den der rose, du er. Så der er stille den grøn, og sådan rosen den er rød. Ja, super lart. Okay, så går vi. Godt. Udseende 1 til 100. 9 bliver det højeste tal. I verden. Jeg siger 8 for at drille. Personlighed 100. 9, det er igen det højeste tal. Min sport Jiu-jitsu. spider. Gok. Ja. Problem, ja. Har I nogle dyr? Uha. Ja. Ja. I 2 katte. Hvis En ja, hund. hvilke 2 katte, siger jeg. En hund. For helvede. Yndlingsfarve. Fordi det er hostlerfarve. Sort. Hvis Hvad man klasse vil går I det. i? 7. Sådan. Vil I counter? Hvis ja. Jeg Ja. har fucking ownet dig, din lort. Du skal ikke komme og snakke om Hvis alt jeg muligt tør pis. i en kamp, ja, jeg kan Altid. fucking bolder. Og du må ikke bruge hack. Eller wallhack. Så kan jeg stadigvæk, ja, det er stadigvæk hack. Men så kan jeg stadigvæk, ja. Ja, det er meget nemt. Timer. VS Monster, VS Kult. Alle blandt de ens. Super.
Så Burn. Burn. Eller ligesom Sabine siger det. Brand. Brand. Tegne ved at smage. Det er jo ikke det samme, Simone. Simone. Ja, hun sagde det var Simone. Det var en eller anden der. Pusse. Okay. Okay. VS. Begge dele. Har I nogen søskende? Ja, en søster og en bror. Ja, bror. En god, nok kan I lide en giftrække. Ja. Nej, jeg er bare totalt normal. Altså, hvad fanden kan jeg så? Jeg er en god ven. Ja. Ja. Touch vs. untouch. Touch. Untouch. Jeg har en touch. Idioten der har en untouch. Totalt skød med Nokia. Skal jeg lige se mesterværket her? Skal lige demonstrere sådan. Bum bum. Bum bum. Bummelum. Den gik i stykker. Den gik til smadret. Ja, og cyklen. Nå ja. Hustler vs. Rockstar. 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 Hvad synes I om hinanden? Altså, hvem hinanden? Altså os to. Ja. Du er en god ven. Ja. Ja. Og veninde. Det er bra. Du er en god veninde. Tak. Skal jeg stå lidt her? Det er ikke så det godt, når det er mig. Altså. Vil I prøve doggy style? Nej. Hvad fanden er det? Hvor man enten tager en bagfra, eller så bliver jeg taget bagfra. Og det kommer Ja. an på med hvem. Ja. Cola vs. Pepsi. Pepsi. Begge dele i en. Cola. Det var så vores lille Askers. Nå nej, vi havde faktisk et spørgsmål mere fra Hvad var det? mor. Vil du helst blive voldtaget af en ged, eller en hund, eller vil du rydde op derhjemme? Jeg vil helst blive voldtaget en ged. Jeg vil helst rydde op derhjemme. Jeg vil helst blive voldtaget en ged. Okay. Altså meldegeden. Hej hej. Bye bye.